På ord kommer fagligheden først, og vi udvikler gode, ansvarlige verdensborgere. Goddag, 3. AM. I dag skal vi faglægge. Ej, det er godt, I er fokuseret, drenge. Ej, hvor er det flot. Sindssygt flot, så. Ej, den for 12. Lone, jeg kan altså ikke nå at blive færdig med min tegning til i morgen. Kan vi ikke lige udskyde det? Jo, selvfølgelig, Boris. Du får 2 uger til den. Tak! Ja. Det er godt. Yes! Ja, i dag skal vi finde den molære absorptionskoefficient inden for termodynamikken. Er det ikke rigtigt, Knud? Ej, Thomas Tam, det virker ikke. Jakob! Christian, kan vi lige hjælpe Lisbeth? Ja, jeg synes, husk nu kitlerne, ikke også? Ja, men skal vi ikke bare lave opgaver? Vi befinder os i et laboratorium, og der er det enormt professionelt, og man har kitler, og I skal også huske briller, ikke også? Er der nogen, der har regnet opgaven om syrebase? Ja, Isak, nej, Søren, Aaron, undskyld. 35,5. 35,5 hvad? Er det bananer, eller Aaron, eller hvad? Der er vi så opgave 4. Christian! Er det en halv? Ej, Christian. Du skal huske, du skal bruge formen heroppe, ikke også? Det siger vi ikke til nogen. Men svaret, det var 0,5. Thomas, det var også det, Christian sagde. En halv? Ej, Knud, din bandit. Nej. I bruger den forkerte metode. Svaret er 0,5. Jeg synes, det er bedre på den måde. Hej. Har I set Jeppe? Ja, Jeppe, vi skal da ind og have time nu. Men Lisbeth, vi har jo ikke haft pause endnu. Ja, vi tager lige, det er 30 minutter. Til næste gang synes jeg lige, vi skal have de der kromatografiopgaver færdige. Ja, tak for i dag.